Velkommen til Sofahjørnet. God aften. I aften skal vi snakke om den nye knallertlov. Jeg vil velkommen til to knallertkører, Jens og Silas. God aften. Mange tak. Aften. Hvad synes I om den nye knallertlov? Det er noget lort. Ja, det må jeg sige. Jeg er enig med Jens. Hvorfor synes I ikke om den? Altså, vi er sådan lidt 17, og hvis den er kommet noget før, så kan vi køre knald for. 2 år siden, ikke også? Ja, Så er vi blevet snydt. ja, Hvorfor føler jeg snydt? Det har vi jo sagt. ja, altså, det er det med 17 år. Så Og det er pis der, ikke Ja. også? Fandme sure. Ja, Kæft, det er varmt. Der er en måling på 177 km i timen herude ved Lunderskov, og det bliver du sigtet for. Ja. Ikke også? Hvor tit plejer du at køre stærkt? Det gør jeg altid. Det gør også på knallert. Kommer du nogensinde til at køre langsomt på knallert? Det gør jeg sgu ikke, det kommer jeg aldrig til, og det er jeg ligeglad med. Det gør ligesom alle de andre, det kører også for stærkt. Velkommen tilbage fra indslaget. Nu vil jeg byde velkommen til en betjent fra Lemvig, Niels Hansen. tak. Synes du, det er unfair for de to drenge, vi lige har haft inde? Nej, det synes jeg altså ikke. Altså, så nogle drenge som dem, de har godt af at lære at spare på pengene. Så jeg synes, det er helt og holdent fair nok.